Men er det noget med en 2-mål sejr efter en lidt mærkelig kamp i bagen 4 mål, vinder 2. Hvad gør I vinder, ender vinden alligevel? Jamen jeg synes, vi specielt i anden halvleg finder en bedre ro i vores angrebsspil. Vi spiller os til store chancer, føler jeg, nærmest hele anden halvleg i vores 7-6-spil, som fungerer rigtig godt. Og så, altså Torsten Friis, han står bare en vanvittig fed kamp igen i dag. En fornøjelse at have ham tilbage. Og det er der ingen tvivl om, at det hjælper os også meget. Men jeg synes, langt hen ad vejen, så giver vi alt, hvad vi har. Og vi føler os bare godt tilpasset her på vores hjemmebane. For selv, du lavede mange mål fra høje bakke i dag. Hvordan var der at spille der? Jamen, det er fint nok. Altså, jeg spiller der, hvor jeg bliver sat hen, og så prøver jeg at gøre det så godt som muligt. Og i dag var der rigeligt med muligheder, så det var bare at gribe dem. Jeg lavede også mærke til, at man sagt, der er 20 bolden i et tomt mål, så der er mange, der måske vandrer sådan en chance. Hvordan er det sådan en situation der? Ja, men det er jo bare... jeg følte egentlig, at det var en fin chance, og jeg havde momentum, så derfor så kastede jeg den. Og så da den første gik igen, jamen, så var jeg ikke så meget i tvivl på nummer to, at jeg også skulle kaste den. Inden man går til pause bagud med 3 mål faktisk, så i starten anden halvleg, der flyver I bare afsted. Hvilken følelse er det i kroppen, det giver sådan noget? Jamen det er fedt. Altså, vi snakker faktisk om allerede i halvlejen, at vi føler egentlig, selvom vi går til pause minus 3, så har vi lige været op og hente dem. Midt i første halvleg eller sådan noget, og så får vi lige et par dumme boldtab, som gør, at de kommer til pause plus 3. Men vi har egentlig følelsen af, at vi nok skal få chancen for at æde os ind, og så er det bare fedt, at det sker så hurtigt efter halvlejen. Hvad betyder det for jer i dag i kamp, hvor I måske er lidt presset på ressourcer? Ja, men det er jo det er fedt. Altså, der er ingen tvivl om, at vi har haft en lidt hård uge på grund af nogle skader på nogle profiler, som plejer at spille meget. Men sådan er det som regel i topsport og sport generelt, at når der er nogle profiler, der går ud, jamen, så er der nogle andre, der træder til, og jeg synes, vi står godt sammen som hold i dag. Efter 2-0-nederlag, tak. Hvordan var der så opsejrssangen i dag? Jamen, det var fedt. Altså, der er ingen tvivl om, vi havde også glædet os til at komme tilbage i den her arena og fejre det med dem. Og specielt efter det, der skete op på Mors, jamen, så tror jeg også, at alle spillere var opsatte på at skulle give noget tilbage til fans, og det føler jeg, vi fik gjort.